Hej, og velkommen til fjernundervisning her fra Hjemmely. Den her video er både til 7., 8. og 9. klasse. Og jeg har fået et rigtig godt spørgsmål fra en vis Carl Hedegaard Fransen, kan jeg se. Og Carl skriver spørgsmålet, hvad er tid? Og det er et super godt spørgsmål. Fordi tid har vi jo alle sammen en eller anden idé om, vi ved hvad er. Men tid er en ret kompliceret størrelse. Og jeg er faktisk ikke helt sikker på, at jeg ved, hvad tid er. Men lad os se, om vi kan blive klogere på det sammen nu her. Man kan for eksempel stille sig selv spørgsmålet. Hvad var der før Big Bang? I har jo lært, at universets start skete med det, der hedder Big Bang, som var en udvidelse af tiden og rummet. Og mange, det har jeg i hvert fald selv gjort, har jeg i hvert fald stillet mig selv spørgsmål og tænkt, hvad var der egentlig før Big Bang? Men det er et spørgsmål, der jeg har fundet ud af, ikke rigtig giver nogen mening. Der er mange spørgsmål, man kan stille, men bare fordi man kan sige det, bare fordi man kan få ordene til at komme ud af ens mund, er det ikke ens betydende med, at spørgsmålet giver mening. Man kan fx stille spørgsmålet, hvad er meningen med et bjerg? Eller man kan stille spørgsmålet, hvor meget vejer jalousi? Det er alle sammen spørgsmål, vi udmærket kan stille, men det er spørgsmål, som ikke giver nogen mening. På samme måde så spørgsmålet, hvad var der før Big Bang, vil jeg mene, at spørgsmålet falder ind i den kategori, fordi at Big Bang var en udvidelse af tid og rum. Så før Big Bang var der ikke noget rum eller tid. Så stille spørgsmålet, hvad var der før? Giver ikke rigtig nogen mening i og med, at tiden ikke var til stede, faktisk. Og det er bare ret syret for os dødelige at forestille os, at der har været en tid, hvor der ikke var noget tid. Nå. Har I en klassekammerat, som altid er der for jer? En klassekammerat, der er der 24/7/365. Så er det altså ikke den bedste ven, I kan håbe at få. Hvis det skulle være en rigtig, rigtig, rigtig god ven, så skulle personen være der 24,000006735,24218891. Fordi et år er ikke 365 dage, som I måske har altid har fået fortalt. Som I nok ved nogle af jer, så har vi jo noget, der hedder skudår, for eksempel. Ser vi på årstallet 1752, for eksempel finder en kalender frem fra Rusland, så ser det her år meget normalt ud. Men finder vi i stedet en kalender for England, så er der sket noget ret specielt i september. Der springer man fra den 2. september til den 14. september. Hvad skete der egentlig? Hvor blev de dage af? Nu er det blevet tid til at finde ud af, hvad tid egentlig er, og hvordan tiden hænger sammen med den måde, som planeten bevæger sig på. Lad os komme i gang. Vi elsker jo alle sammen sådan nogle timelapse-videoer, hvor man sådan ser stjernerne bevæge sig hen over himlen. Men egentlig det, der sker, er jo os, altså jorden, der roterer. Stjernerne står ret stille på himlen. Det er simpelthen jordens rotation, der gør, at det ser ud som om, at de her stjerner bevæger sig i en timelapse-video. På samme måde en solopgang, det er ikke solen, der står op jo. Det er jorden, der roterer og giver os illusionen om, at solen bevæger sig på himlen. I befinder jer lige nu alle sammen på en meridian, eller en længdegrad. Og den meridian, I befinder jer på, er sådan set bare den linje, som går igennem der, hvor I er, og så går igennem Nordpolen og Sydpolen. Midter er der, hvor solen står lige præcist over den meridian,
som I befinder jer på. Når det er middag, og solen står lige over den længdegrad, hvor I nu befinder jer, så vil I opleve, at jeres skygge altid peger mod Nordpolen. Medmindre I befinder jer under ækvator, så vil skyggen pege direkte mod Sydpolen. Bortset fra dem, der lige præcis står under solen, det vil sige for dem, hvor solen er det, vi kalder i zenit, altså lige op over en. Og det er der altid et eller andet sted på jorden, hvor solen nu er. Det oplever vi bare ikke lige i Danmark, kan vi sige. Det vil som regel være omkring ækvator. Men fordi at jorden jo hælder med cirka 23 grader, så følger solen altså ikke ækvator. Nogle gange går den lidt op over, nogle gange går den lidt ned under. Men man kan altså finde steder på jorden, hvor solen altid lige er over et bestemt punkt. Og det skaber nogle ret syrede billeder, kan man sige. Fordi at når solen er lige præcis over en genstand, så kaster genstanden ikke nogen skygge. Så for eksempel to gange om året på Hawaii, de kalder det vist, Kahuna Moon, nej, det kan jeg ikke huske. På to gange om året over Hawaii, der står solen lige præcis i zenit. Og det betyder, at de her genstande, man nu ser, der ikke kaster nogen skygger, de ligner det sådan nogle, der er photoshoppet ind i billeder. Der er også en kunstner, der har lavet sådan et en geometrisk skulptur, som altid på alle tidspunkter af året kaster nogle meget syre og mærkelige skygger. Men lige præcis de to gange om året, hvor solen står i zenit lige over punktet, der kaster den sådan en helt perfekt cirkel. Så når solen står lige over vores meridian, så er det altså middag. Men der er et vist problem i det, i og med at den står ikke lige over både en i Hillerslev, samtidig med at den står over en i København. Derfor har vi valgt at inddele verden i nogle tidszoner, så vi kan blive enige om, hvornår klokken er 12. Og det ikke er bare, når skyerne fra ens krop peger i en bestemt retning. Så derfor er verden så blevet inddelt i de her tidszoner, så vi kan forstå hinanden, når vi siger klokken 12 på søndag for eksempel. Lad os prøve først at blive enige om, hvad en dag egentlig er. Vi kunne jo sige, at en dag er den tid, det tager for jorden at dreje en omgang rundt om sig selv. Men i forhold til hvad? Fordi alt bevæger sig her i verdensrummet. Så det er en lidt mere kompliceret sag. Hvis vi for eksempel ser på jordens rotation i forhold til stjernerne, der ligger langt ude i rummet, så vil det tage jorden 23,9 timer at tage en omgang rundt om sig selv. Og det er det, vi kalder en siderisk dag. Vi kunne også vælge at se på, hvor lang tid det tager for jorden at dreje en omgang rundt om sig selv i forhold til solen, altså en stjerne, der er noget tættere på. Det er det, vi kalder en soldag. Og hvis vi nu forestiller os, at den her finger her, det er solen, eller den her hånd er solen, så vil jorden jo dreje rundt om sig selv, sådan her, mens den drejer rundt om solen. Og hvis I ser på den her illustration, så vil I kunne se, at når solen har drejet en omgang rundt om sig selv, så mangler den faktisk et lille stykke for igen med samme punkt at pege ind vinkelret mod solen. Så derfor er der jo forskel på, hvor lang en siderisk dag er, og en soldag. Når solen bevæger sig rundt om jorden på den her måde her, så ændrer længden på dagene sig. I og med at jorden jo bevæger sig i en elliptisk form rundt om solen, så vil dagen nogle gange være mindre end 24 timer lange, og nogle gange vil det være mere end 24 timer, så derfor bliver det lidt kompliceret. Men gennemsnittet af den tid, en soldag nu er, vil være 24 timer. Hvis I tager et billede af himlen hver dag på samme tid, altså ved middagstid, så kunne man forestille sig, at solen vil være på en ret linje, lodret opad.
Men sådan er det ikke. Og det hænger også sammen med, at jorden hælder jo. De er 23 grader. Så derfor bevæger solen sig rundt, hvis man tager sådan et billede hver dag på den måde, I kan se her. Først nogle gange dagene længere, så bliver det kortere, så bliver det længere igen, så bliver det kortere igen. Og det har man vidst siden meget, meget lang tid siden i hvert fald. Det har man vidst i helt fra de oldtidens astronomi. Jorden bevæger sig jo i en elliptisk form rundt om solen. Det betyder, at den også får forskellige hastigheder. Og det betyder faktisk, at om vinteren, når solen er på den ene side af jorden, så har den en større hastighed i forhold til om sommeren. Og det gør faktisk, at dagene får forskellige længde. Så når I får spørgsmålet, hvad for en dag er egentlig årets længste dag? Går man ind og søger på Google, så får man at vide, at det er den et eller andet 21. juni, mener jeg. Men er det nu også den længste dag den 21. juni? Det kommer an på lidt, hvordan man ser det. Fordi normalt, når vi snakker om, det er en lang dag, så tænker vi, at det handler om, hvor meget solen er fremme på himlen. Og ja, så er det den 21. juni. Men lad os nu sige, at vi faktisk snakker om, hvor lang dagen er. Altså, hvor lang tid det tager fra en solopgang til den næste solopgang. Så er det lige pludselig ikke den 21. juni. Så vil det faktisk være den 22. december, der er årets længste dag. Selvom det faktisk jo er en af årets korteste dage i forhold til, hvor meget solen er fremme på himlen. Sådan er det. Som vi snakkede om i starten af videoen, så er et år jo ikke 365 dage. Jo, det er det normalt, men det tager jo jordkloden lidt længere tid end 365 dage nogle gange rundt om solen. 365,24 bla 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 derudaf. Og så fandt man ud af, at vi kunne jo sådan set bare tilføje en ekstra dag hver fjerde år. Fordi så kommer det jo cirka til at passe. Og det var der en person, der hed Julius Caesar i år 46 før vores tidsregning, der besluttede, at vi tilføjer lige sådan en dag. Og Julius Caesar lavede den her, så derfor så kaldte vi den nye kalender for den julianske kalender. Den brugte vi i rigtig, rigtig mange år. Men den er ikke helt præcis heller, fordi at den vil være præcis, hvis det tog jorden 365,25, altså 365 og en kvart dage og nå hele vejen rundt om solen. Men det er ikke præcis 0,25, det er 0,24 et eller andet. Og det var lidt et problem, så i 1582, altså cirka 1500 år senere, der fandt man ud af, at vi faktisk var rykket 10 dage i kalenderen. Og det var et stort problem, specielt for den katolske kirke, som rigtig gerne vil fejre påsken på samme tid hvert år. Så derfor var der en person, der hed, ja, han må hedde et eller andet med Gregor, der fandt ud af, at for at få det hele til at passe, så skal man hver 400 år sløjfe 3 dage, 3 af skudårene. Så ja, vi tilføjer en dag hver 4. år, men når der hver 400 år, sørger vi for, at der er 3, der ikke bliver tilføjet. Og den kalender hedder så den gregorianske kalender, og det er den, vi bruger i dag. Og den er forholdsvis tæt på at passe med de astronomiske bevægelser for jordkloden og solen. Men I kan nok se, hvorfor det er et problem ikke at have styr på det. Fordi lad os nu forestille os, at man for eksempel er landmand, og man får at vide, at det er en rigtig god idé at så på den dato og høste på den dato, så er det jo lige pludselig et problem, hvis årstiderne rykker sig. Og det vil jo årstiderne gøre, hvis det er sådan, at året ikke passer
med jordens bevægelse rundt om solen. Så stille og roligt, så vil årstiden rykke sig. Og hvis vi nu ser på den før den julianske kalender, der vil det rykke sig på 250 år, vil vi have rykket os 2 måneder. Så kan man sige, at så kom den julianske kalender og fik rimelig meget styr på det, så på 1500 år havde den kun rykket os 10 dage. Men det er stadigvæk et problem, når landmanden skal så på det helt rigtige tidspunkt og høste på det helt rigtige tidspunkt. Og så udover det, så vil det også lige pludselig være ret mærkeligt, hvis man skulle fejre jul i 25 graders varme, fordi at årstiden havde ændret sig sådan, at juleaften lige pludselig lå der, hvor august normalt ligger. Så sådan er det. Vi er alle sammen her på det her rumskib, som vi kalder Jorden. Og nu fik vi lidt styr på, hvordan Jorden den bevæger sig. Jeg vil lige fortælle lidt mere omkring den bevægelse, som I er udsat for lige nu. I bevæger jer lige nu, på grund af, at Jorden jo drejer rundt om sig selv. Og er man ved ækvator, så er hastigheden 1670 km i timen. Man kan så sige, at den bliver mindre hastigheden, jo længere vi kommer mod polerne. Det kan vi snakke om senere en anden dag. Men 1670 km i timen bevæger man sig udelukkende på grund af Jordens rotationshastighed. Men det er jo ikke den eneste bevægelse, Jorden har. Jorden bevæger sig jo også rundt om solen. Og med den bevægelse, der er det 108.000 km i timen, den bevæger sig. Så vi bevæger os både rundt med 1670 km i timen den her vej, så 108.000 km i timen rundt om solen. Men udover det, så bevæger vores solsystem sig også i vores galakse. Og vores solsystem bevæger sig rundt i galaksen, Mælkevejen, som den hedder vores galakse, med 70.000 km i timen. Nå, det må så være inde på den. Nej, fordi vores galakse bevæger sig også. Den bevæger sig med, og hold lige fast, jeg skal lige finde det her, 792.000 km i timen. Så man kan rimelig godt, man kan sige med stor sikkerhed, at selvom du sidder stille lige nu på din stol og ser den her video, så er du i bevægelse, og endda med stor hastighed. Vi kan ikke mærke den, for man kan ikke mærke hastighed. Man kan kun mærke acceleration. Jeg vil til slut sige tak til Carl for et rigtig godt spørgsmål. Hvad er tid? Men jeg ved ikke helt, om jeg fik besvaret spørgsmålet. Jeg fik lidt forklaret, hvordan vi måler og beregner tiden. Men hvad tid egentlig er i sig selv, synes jeg ikke rigtigt, jeg har været inde på endnu. Så det må blive en anden video senere. Og der skal vi nok have lidt fat i noget relativitetsteori for at kunne forklare, hvad tid egentlig er. For tid er som sagt en meget, meget underlig størrelse. Jeg skal også sige, at de illustrationer og videoklip og også informationer, jeg har brugt i den her video, har jeg simpelthen tyvstjålet fra en kanal på YouTube, der hedder Vsauce, som er en rigtig god kanal, der handler om sådan nogle videnskabelige emner, hvor det egentlig hedder Michael, der forklarer. Så hvis I keder jer, så kan I gå ind og tjekke Vsauce ud. Men ellers må I have en god dag, og husk at få det bedste ud af tiden. Skolen for livet.